Ja, men øh, hvordan øh, alting præcist er blevet udlagt, det tror jeg vil holde mellem øh, mig og PT. Men det jeg har fået at vide, det er, at øh, på baggrund af nogle af de ting, jeg har været med til at lave, så er der nu en øh, sikkerhedstrussel på mig i øh, udlandet, der gør, at øh, jeg ikke længere kan rejse frit omkring. Og som I jo fint siger i jeres indslag, så. For eksempel de over 50 lande, der har en udleveringsaftale med Kina. Det er nok ikke der, jeg skal på ferie næste gang. Det der jo skete for, for, for nogle måneder siden, det var, at vi var med til at få Chet Hui til Danmark. Han var en demokratiforkæmper i Hongkong, der stod til at skulle i fængsel. Og vi fandt sådan et smuthul, der gjorde, at vi kunne få ham til Danmark, hvorfra han er, han er flygtet til, til Storbritannien. Og det har de set sig sure på, og det er blevet en indrigspolitisk sag i Hongkong, at man nu ønsker at komme efter nogle af os, der, der hjalp med at få tæt til Danmark. Og derfor så, så ser det desværre ud til, at den bevægelsesfrihed, jeg og nogle af de andre har, den bliver indskrænket i fremtiden. Man ryster sgu en lille smule i bukserne til at starte med, og, og, og der er jo også gået noget, noget, tid siden, at vi har fået det her videre pæt. Men, men grunden til, at jeg blandt andet vælger at gå ud og fortælle det til jer omkring det nu, det er fordi, jeg synes, det er vigtigt at få en diskussion omkring, hvad det er for nogle bøllemetoder, intimidering og trusler, som Kina de bruger mod deres kritikere. Og i det her spil, der er jeg jo bare en lille fisk. Men selv en lille fisk som mig, har de jo valgt at gå benhårdt efter. Og det viser jo, hvordan at en ny, stor supermarked øh, ikke skyder nogen midler øh, i kampen for at lukke munden på deres kritikere. Men, øh, men det skal de ikke lykkes med i det her tilfælde i hvert fald.